Is dat? Kan ik uit? Nou. Oké. Hopen we voor de bedre. Så ses vi forhåbentlig i morgen. Hvad? Kommer Anders heller ikke? Nej, jeg kan godt klare mig helt alene. Ja. Nej. Hvorfor fanden stopper den med at spille? Hallo? Hey, mä oon nippuna. Anna niin. Anna niin. Fuck, man. Hello? Hello? Hello. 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 Hvad er det for en lyd? Hvad fanden er du gang i, mand? Ser du for? Jamen, der er en dødbil dernede. Hey, min børn ligger over det hele. Har du en mobiltelefon? En mobiltelefon? Jamen, der er en dødbil dernede. Men der er ikke noget signal på. Jamen for fanden, så kom med. Ja, derinde. Den? Ja. Se det for dig selv. Jamen, hvad snakker du om? Jamen hun var lige før. De forstår bare ikke. Men du er nødt til at tro på mig. Fanden vil du ind? Så når du rundt og siger, at du ligger en pige er død her. Du er fucking sindssyg! Jamen,
Men. Fuck. Hallo. Så? Ja, ikke så meget. Noget skrald ud. Hvad med dig? Nej. Jeg er lige kommet på arbejde. Nå, hvad blev der af Anders i går? Det ved jeg ikke. Men han er blevet udskiftet, så vi får en ny kollega i dag. Hun hedder Laura. Hun skal være meget sød. Fint. Er du okay, Pixie? Du ser vildt forfærdelig ud. Nej, jeg har bare haft en meget mærkelig dag i går aftes. Da jeg var på arbejde. Så var det nogen, der smækkede hårdt med et skab. Så lidt efter kom den her visken. Bare ikke der. Så var hun bare væk. Gone. Du har sikkert bare røget igen, før du tog på arbejde. Jeg har ikke røget 3 uger. Hej, det er Laura. Hej, ny kollega. Hej, jeg hedder der